Det er 1. januar, og vi er på vej hjem. Hej Sally. Hej. Jeg ville bare lige ønske jer alle sammen et rigtig, rigtig godt nytår. Jeg ville bare lige filme den her fantastiske morgen i det smålandske. Jeg har været ude og gå tur med hundene. Der er jagt rundt omkring, så der hører skud i skovene. Nu skal vi bare lige gøre rent. Nu skal vi bare lige gøre rent. Og ned og besøge nogle af vores venner. Jeg bor en halv time herfra. Og så er det hjemme igen, og så på arbejde i morgen. Det glæder vi os også rigtig meget til. Det er vores udsigt, det her. Det er helt fantastisk. Og hernede i baghaven, der går der altså vildsvin om aftenen. Vi ser dem ikke, men vi hører dem. Og hundene gør sig i hvert fald opmærksom på, at de er der. Vores fantastiske hus. Hedegård. Tilbygning af toilet og bad. Helt fantastisk. Nå. Jeg håber, I har haft en rigtig, rigtig dejlig nytårsaften. Og ellers så vil jeg bare sige rigtig godt nytår.